Hej Tobias, må vi stille dig nogle spørgsmål? Okay. Kan du lide ananas på pizza? Ja. Hvor ser du dig selv om 5 år? Lidt tykkere. Hvad kan få dig til at flække og grine? Det er da meget, der kan. Det synes jeg er svært at svare på. Vi griner rigtig meget, når vi laver dybere. Så mig selv. Hvordan er det at være blevet så stor på Rasmus Olsens mesterlige idéer? Det er super perfekt, altså. Det har jeg det rigtig dejligt med. Har du nogen kæledyr? Nej. Hvad plejede din far at gøre? Han plejede at pendulere over maden for at se, om den var frisk. Bruger du smør under Nutella? Ja, det gør jeg i allerhøjeste grad. I skal samle 6 millioner kroner ind til en comedy-serie. Har du overvejet bare at hyre en telesælger? Det er sgu ikke nogen dårlig idé. Jeg er faktisk selv gammel telesælger. Er det dig? Ja, det er det. Overhovedet ikke. Men det ligner meget, ikke? Hvem er det så? Det er en Oompa Loompa for en pornofilm. Kunne du finde på at gå ind i pornobranchen? Nej. Hvis du blev inviteret... Jeg tror, der er mange, der vil være glade for, at jeg ikke gør. Hvis du blev inviteret med i Vild Med Dans, ville du så sige ja? Nej, jeg er blevet spurgt i 2006, hvor ingen vidste, hvem jeg var. Jeg tror virkelig, det manglede folk. Hvad skal din næste tatovering være? Det har jeg ikke fundet på endnu. Men jeg tror, at altså, hvis det er noget, jeg gør i mit program, så tror jeg, det mister chokeffekten, hvis jeg får rigtig mange. Så er det sådan lidt, ej, jeg tænker mig for den her, så det får du vel nok lavet, så. Men jeg er glad for den her. Den er også rigtig flot. Tak. Kalder du din penis for dybere? Ja, hvor vidste du det fra? Det har jeg hørt fra en ven. Mm. Synes du ikke til tider, at dit program kan være en form for mobning? Jeg synes faktisk, at vi ofte tænker over ikke at slå for meget på nogen, der sådan virkelig ikke har noget kørende for sig, eller slå hårdere på en tv-vært eller nogen, der skal kunne tage det, eller slå mere på dem, der laver programmet. Men det er altid en mavefornemmelse, men det er ikke sådan, vi overhovedet ikke tænker over det. Og jeg fjerner tit sjove jokes, fordi de er for perfide, eller sådan handler for meget om nogens udseende eller sådan noget. Hvad er den værste date, du har været på? Jeg har ikke været på så mange dates. Altså, jeg tror aldrig, jeg har været på sådan en rigtig skrækkelig en. Hvem var dit idol som barn? Tommy Kenter. Træner du meget bryst? Jeg træner meget bryst, men jeg kan også godt lide at drikke remoulade. Ved du, hvem det er? Nej. Hej. Dybbad. Vil du have nogle penge for det? Er du rig? Ja. Hvad er du allermest stolt af, at jeg har opnået? Jeg er meget, meget stolt af Dybbad. Det er jeg. Jeg er selv tilfreds med det og glad for det, og det er sjovt at lave. Og jeg var så stolt over, at der var så mange, der ville komme ud og se mig til One Man Show. Hvad er den mest ubrugelige paratviden, du har? Det ved jeg ikke. Jeg er ikke sådan en åben lokumsbog, tror jeg. Hvis du absolut skulle vælge, og dit liv afhang af det, hvad vil du så helst? Ordne mor Jette, eller blive ordnet af knaldperlen? Blive ordnet af knaldperlen. Han må have noget træning efterhånden. Jeg har hørt, han har været i seng med 500 ladies. Er du misundelig? Nej. Jo. Lidt.